Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Maple Farm. I dagens episode skal jeg over og have kalket mark 35. Det er i hvert fald første opgave, og jeg har faktisk... Forhandleren han har fået en gammel kalkspreder hjem, som jeg lige skal ned og kigge på. Fordi at den kan han sælge ret billigt. Faktisk så billigt, at det næsten ikke bliver at se op på vores økonomi. Og det er jeg jo interesseret i. At vi ikke får brugt alt for mange penge på ingenting. Og han har egentlig lige fået den ind ad døren, og så er hans plan egentlig bare, at hvis han ikke renoverer og maler og sådan nogle ting, så kan han bare skibe den afsted med det samme, uden det koster ham noget som helst. Så er der en lille smule fortjeneste for ham, og hvis vi kan spare en masse penge i kalkspredere, så gør vi det. Og jeg ved godt, at vi kan sprede kalk med vores lille lifthængende kalkspredere. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi lige får sådan en anden en. Og det er egentlig planen, at jeg lige skal hen og kigge på den. Og vi sætter bare traktoren, slier den her frontlæsser herned. Og sluk, sådan. Så skal vi lige ind og snakke med ham om den her gamle kalkspreder. Den er faktisk rigtig fin, siger han, selvom den er ret grim. Den er hernede, og den er herinde i enden. 4500. 4000 liter kan der være i den. 12 meter. 20 i timen. Ja. Den ser ret gammel ud. Der er ingen støtteben, men jeg tror faktisk, at den vil passe rigtig godt i... Vi kan ændre farve. Ah, det var... Ej, flot. Det skulle vi ikke have gjort. Vi tager dem der. Den køber vi for de 45, og så skal jeg lige ud og se, om det er kalk, der står herude. Jeg har jo et eller andet stående her udenpå. Og det ved jeg ikke, om det er kalk. Og hvis det er det, så kan vi egentlig bare lige læse det op i med det samme. Det er kalk. Den tager vi. Der er heller ikke rigtig noget støtteben på den spreder der. Men det gør faktisk ikke så meget, synes jeg ikke. Ikke andet, at den bliver lidt svær at få på. Men det må vi jo bare lige overleve. Der er 1000 liter. Og jeg tror ikke 1000 det er nok, så jeg er nok nødt til at købe en mere. Og fylde i. Og man kan godt se ham, der har haft den før, han har ikke gjort så meget ud af at se mig lige en gang. Hvordan får vi nu det gødning derovre i? Eller kalk hedder det vel egentlig. Det har jeg ingen idé om. Det må vi lige prøve, og vi må lige prøve at sætte den der ned, for det er ikke sikkert, at jeg kan læse med frontlæsser. Det havde jeg egentlig håbet, at jeg kunne. Det er lidt mere realistisk, end når jeg skal køre op på siden, og så trykke på en knap, og så kommer det bare over helt automatisk. Vi prøver at sætte den på. Det kunne vi. Vi kan ikke læse med frontlæsser. Det er egentlig også lige meget. Big bags. Vi har masser af kalk derhjemme. Vi kører over og ser, om de her 1000 liter her, det er nok til at starte med. Og hvis det er det, så er det jo heldigt, og hvis ikke, så må vi jo lige hjem og hente noget mere. Så må jeg hellere lige hejse min frontlæsser op. Jeg tog vores frontlæsser traktor, fordi at jeg regnede med, at jeg skulle læse med den. Det skal jeg så til Sydland overhovedet ikke. Pyt med det. Over til mark 35, og så må vi lige i gang med at have den kalke, fordi vi kan jo ikke... Jo, vi kan jo godt så den og alt muligt inden, men jeg synes faktisk helst, at jeg vil køre med kalk på bare jord. Og så skal jeg jo ikke spekulere på, om jeg kommer til at køre i afgrøderne eller ej. Så derfor, sådan en mark som den her, det er... 1000 liter, det er ikke nok. Det tror jeg simpelthen ikke, at det er. Jeg er nok nødt til lige at zoome en lille smule ud. Ej, den 12 meter, det er ikke ret meget, kan jeg se. Den bruger faktisk ikke ret meget. Nå, men det er jo egentlig også rart nok. Jeg skal ikke til at ligge og køre helt hjem igen. Og det ser jo faktisk ud som om, at ham der har haft kalksprederen før, han ikke har gået så højt op i at vaske den og sådan nogle ting nede i og få den tømt efter han er færdig med at bruge den. Det bryder jeg mig ikke så meget om, at man ikke går så højt op i. Men vi kunne selvfølgelig begynde at gå op i det, selvom det ville måske bare være... Et eller andet sted kan det jo være lige meget. Men alligevel så er det jo ikke lige meget. Det må vi lige se. Det ville jo faktisk være rask, hvis jeg bare kunne lade den stå med kalk i, fordi så er den jo faktisk nærmest altid klar. Man kan faktisk se hen bag på kalksprederen, at det kommer rendende ud på sprederne. Det synes jeg faktisk, det er godt lavet.
Det var en omgang. Jeg tror faktisk, at der er en eller anden indstilling, der har gjort, at den ikke bruger så meget, som den skal. Men nu lader vi den bare lige stå på den indstilling, så jeg ikke skal til at ligge og køre hjem midt i det hele. Så må vi hellere få det ændret til næste gang, vi skulle køre kalk. For jeg ved ikke, hvor meget kalk man bruger per hektar. Ikke fordi jeg kan egentlig heller ikke se, hvor mange hektar der er på den mark her. Men det kunne egentlig være rart at vide, så nogenlunde. Jo, der er vel en hektar, det kunne jeg da forestille mig, at der var. Jeg laver også lige lidt helligdag ind imellem, men sådan er det, når man kører med sådan noget galt. Men det ser også ud, som om den traktor, man skal køre foran den, den egentlig skal være meget mindre. Det kan jeg jo se ud fra, at kalksprederen, den peger en del nedad. Ej, jeg kan jo lige tage de der små huller. De hænger brugt 100 liter. Nej, det duer ikke. Det er nødt til at lave om. Det beklager jeg mig. Men det håber jeg husker. Men det tager heldigvis ikke så lang tid med sådan nogle små marker at få dem kørt over. Der er lige et par helligdage oppe i den anden ende, som jeg synes måske lige var store nok. Dem vil jeg lige op og have. Så. Jeg er lige derovre til højre faktisk. Så går det alt sammen. Så sparer vi også lidt penge. Ved at vi ikke bruger så meget, men jeg ved ikke, om det har noget indvirkning på, hvor godt det hele det gror, eller om det ikke har. Hvis det har indvirkning på det, så er det lidt spildt arbejde, det jeg kører og laver. Den der kan vi lige tage, så er det lige de her to her, den kan vi også lige. Så nu starter sprederen der. Så kunne jeg måske være, at jeg lige kunne tage noget af det der, som jeg har glemt. Det her, det er rigtig godt. Sådan, så slukker vi den. Ind i maskinen igen, og så er det bare hjem på gården. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg har et rigtig godt sted til den kalkspreder her. Kan... Jo, der er egentlig masser af plads herovre. Den skal jo, når der er kalk i, så skal den stå inde. Det er vi simpelthen nødt til. Og så skulle vi egentlig over og slå græs. Men der er nødt til at... Den kan egentlig godt stå der, tror jeg. Ja, så kører jeg op over den betonkant. Det skulle jeg ikke have gjort. Det er ikke så godt for dækkene, faktisk. Man skal holde sig fra kanter med dæk. Jeg oplevede jeg faktisk på min egen bil, hvor der var en eller anden, der havde banket så lille rør ned i jorden. Der blev en helt flad og skarp op på toppen. Det var ikke så godt for mit dæk, kan jeg lige hilse at sige, fordi det fik en ordentlig revne. Så lige ned med frontlæsserne. Så, og så slukker vi den der. Så skal vi... kan vi sætte en worker over og så den mark derovre? Det tror jeg egentlig, vi kan. Vi kan i hvert fald gøre klar til det. Så må vi jo lige se, om der er noget korn, vi kan bruge til noget, eller om den er tom. Den er næsten tom. Der er 8%, det er ikke meget. Den kan vi sætte herover, så kan vi gøre klar til at fylde. Fordi det var egentlig den traktor her, jeg ville... Det var egentlig den traktor her, jeg ville ned og slå græs med. Så det var måske dumt gjort. Flot rose. Vi bakker lige over igen. Og så piller vi tvillingmontering af, og så piller vi frontvægten af, og så kører vi lige ned og bruger nogle penge på... En lidt større slåmaskine end den vi har. Og vægten, den kan vi også lige sætte. Der. Og så skal vi over og have pille tvillinghjulene af. Dem skal vi ikke køre med over på græsmarken i hvert fald. Fordi den er vist klar. Det tror jeg den er. Det kan vi lige prøve at gå ind og se. Det burde den være. Det burde den være. Hvorfor viser den, at der... Det er fordi... Puh, jeg troede lige, at der var et eller andet galt. Det var fordi, vi skulle have græs frem. Ah, den er lysegul. Den er lysegul. Det er ikke godt nok, faktisk. Det er ikke godt nok.
Den skulle gerne være mørkere. Men vi kan lige se, om Mark 5. Mark 5 trænger ikke til noget. Mark 35 trænger til at blive gødet, og vi gør lige sådan her. Og så følger vi lige noget såsæd i den såmaskine der alligevel. Det må vi have et eller andet sted. Vi har faktisk også en masse kalk. Såsæd, det har vi herovre. Den skal i hvert fald stå på 0. Så skal vi lige ned i en højde her, hvor vi kan komme til. Den reol, den kunne godt have været lavet en lille smule større. Den var der heller ikke meget i, faktisk. 26%, 260 liter. Men vi kan da starte med det, om ikke andet. Så kan vi jo køre herover og holde, og så kan vi jo gøre klar. Så er vi klar til og hente noget mere. Vi kunne selvfølgelig også lige køre ned og sælge vores... Skal vi lige have lukket. Det var da grov med de knapper her. De driller der lige lidt i dag, men... Nå, skal vi ikke så et eller andet, der giver noget halm? Det tror jeg, vi skal. Fordi min plan er, at... vi skal have solgt noget halm. Vi kan jo lige så godt få så mange penge ud af det, som vi overhovedet kan. Og for at vi ikke skal køre og med den lille presser, så har jeg faktisk plan om at købe en rundballepresser. Jeg har fundet to rundballepresser, som jeg har råd til, og den ene den er rigtig gammel og rigtig billig, og den anden den er nyere og knap så billig, men jeg har råd til dem. Så ja, vi kan jo lige gå ind og kigge. Nu skal jeg vise jer, hvad for nogen det er. Og så kan vi kalde den ene for gammel og den anden for ny, selvom det er de ikke helt. Men dem jeg har tænkt på at bruge, det er enten den her. Det er nogle gamle nogen. Jeg ved ikke lige, det ligner noget fra Rusland af. Det kan man også se lidt på. Ellers så er der en klas på 1,9 meter. De andre, de er, det står der ikke. Men den koster 11.000, og klasen den koster 35. Den bliver sværere og... Nej, det bliver en af de gamle her. Det gør det. Jeg troede ikke, klasen den faktisk var så dyr. Men det bliver en af de gamle. Så det var ikke lige planen, at den skulle være så dyr, men... jeg har ikke lige været inde og kigge, hvad de kostede, så derfor var jeg en lille smule i tvivl. Men vi kan køre ned og sælge nogle af de maskiner, vi ikke skal bruge for at få råd til. Fordi jeg skal have den her bil, og jeg har faktisk fundet en bil, som jeg skal have. Eller gerne vil have. Og den koster faktisk ikke alle vores penge, men den er rigtig dyr. Det er den. Så vi skal spare på vores penge. Den koster faktisk den koster imellem 40 og 45. Imellem 40 og 50.000 koster den. Ikke imellem 40 og 45, men imellem 40 og 50. Så det må vi se, om vi lige kan. Nu skal jeg lige se her, hvor vi starter. Fordi det skulle vi jo egentlig gerne lige sætte en worker til. Vi kan selvfølgelig selv starte. Det gør vi herovre. Der var et hjørne der. Den kan vi lige starte ind i. Der, sådan. Så skal vi have valgt vores rosuhav, den var der. Så skal vi have valgt såmaskinen, den var der. Og den står på hvede. Og ned med den. Så får vi lige kørt noget hvede ned her. Jeg tror egentlig, hvis jeg tager to omgange, så tror jeg, at workeren selv kan finde ud af det. Workeren får i hvert fald lov til at prøve. Så skal vi lige ned og have tjent nogle penge. Og det gør vi jo nemmest lige ved at sælge et par maskiner. Nu så jeg faktisk lige over på mit OBS, jeg havde nogle encoder problems. Og hvis jeg lige har lagget en anelse, så ved I hvorfor.
den vej der. Ja, det kan jo være, at han kan finde ud af det, hvis jeg kører en omgang, men jeg burde køre to. Ja, det tror jeg godt. Jeg tager altså to omgange. For at være sikker på, at jeg ikke skal til at ligge og køre herover, du ved hvor mange gange, og hjælpe vores medarbejdere i gang. Men vi er jo faktisk også over halvfærdige med den første omgang allerede, så det går ret hurtigt. Vi skal lige se, hvor hurtigt vi bruger kornet. Jeg kan se på, at han faktisk gerne vil køre skrå, så det er vi nok nødt til at sætte ham i gang med et eller andet sted fra. Det er jo den måde, mappet er blevet lavet på, eller marken er blevet lavet på igennem mappet, eller hvad man nu skal kalde det. Så jeg tror, at vores lille presser, den ryger sig lige en tur i dag. Og vores vogn, der hører til selvfølgelig, den ryger sig også lige en tur. Og så tror jeg, at min plan er, at vi skal have noget lidt bedre til at slå græs med. Det tror jeg, vi skal. Så vi ligesom kan, fordi vores græsmark er egentlig ret stor i forhold til de maskiner her. Sådan, det var da en omgang. Og det her, det var faktisk en omgang mere. Så når jeg lige hæver den her, så prøver jeg lige en worker. Herovre på det lille stykke. Men der går det faktisk ret meget lige ud. Det er godt nok mange gange, der skal vendes rundt. Ej, det var måske lige skævt nok. Så kommer det nok allerede en helligdag med det samme. Og vi har brugt 20%, så vi er nødt til at skal herover. Med noget så, så nu må vi lige prøve at se, om hun sagtens kan klare det lille job. Det tror jeg faktisk godt, hun kan. Hun vil bare ind og lave hjulspind op af den hæk der. Stop. Tak. Og så stoppet hun. Det kunne hun ikke helt finde ud af. Så tager vi et selv. Nå, det var der så ikke noget at gøre ved. Den der skal lige startes, og den der skal lige startes, og så skal den sænkes. Vi må lige se, når det kommer længere over af, om det ikke er lidt nemmere så. For vores kære medarbejdere. Vi kan selvfølgelig køre over i den anden side og sætte vedkommende i gang. Så må vi prøve at se, om det er noget, jeg selv lige skal ordne, eller om det er noget, vi sagtens kan overlade til en anden. Se, hvor vej er det, den gerne vil have, vi kører? Den vil gerne have, vi kører den vej der. Så hvis vi nu bare lige starter der. Godt nok lidt dumt at starte herude midt i det hele. Men jeg tror, det er lidt nemmere for workeren. Så tager jeg lige selv den lille trekant der bag, for det kan jeg sagtens. Ja. Ej, det begyndte altså at ligne noget. Ja, det der, det går faktisk rigtig fint. Indlader vi at køre rundt dernede og så, og så tager vi den her og spænder den der af og kører over og skifter hjul. Ikke fordi vi skal bruge nogle andre hjul, men der er faktisk en del, der har efterspurgt om jeg ikke godt kunne sætte tvillinghjul på igen, fordi den bare er så mega sej med tvillinghjul. Så det gør jeg da selvfølgelig. Og det var dem der. Det koster 0. Så fik vi tvillingmontering på den igen. Den kan vi godt bruge til det lille job, vi skal ned med vores presser og vores halmvogn. Så fordelen ved at køre med den presser og den halmvogn, det er egentlig at... Eller skal vi det? Nej, det var jeg. Vi kan lige køre ned med, det var da en grov pivori. Vi kan lige køre ned med den her slåmaskine herinde. I stedet for. Hvis jeg kan komme ud med den, var det ikke et eller andet med, at den var en lille smule bøvl, der kom herind med. Det tror jeg faktisk, den var, fordi den var så stor. Den ser også stor ud i forhold til den her lille traktor. Den er også bred at få herned igennem, så vidt jeg lige husker.
Ja, det er den. Den er mega bred at få her igennem. Vi må se, hvor godt det går. Vi fik 8.879 for vores gamle slåmaskine. Så skal vi egentlig ned, fordi næste gang vi skal lave ensilage, så vil jeg have det snittet. Så den her, den får vi jo nok brug for, når vi skal have køer. Og presseren derovre, det der, det kunne jeg faktisk godt tænke mig at... Nej, det kører vi ned med. Vi har små valler, og vi har kørt med det mod her, og vi skal jo selvfølgelig prøve nogle forskellige mods af på den map her. Det er jo klart, vi skal det. Så derfor vælger jeg at køre ned og sælge det. Så det er ikke fordi, jeg gider at køre med det, men vi er bare... Jeg vil bare gerne prøve en hel del af. Selvfølgelig med måde. Kom den på nu, det sagde jeg overhovedet ikke klunk. Det gjorde den. Så. Den kører vi helt ned til forhandlerne selv, tror jeg. Hvis jeg kan nå det. Det tror jeg godt, jeg kan. Så skal jeg jo om bagefter og have sikkert fyldt noget såsæd i vores... I vores såmaskine. Jeg er nok nødt til at holde godt over til siden herovre. Så. Og så må vi lige se på det rundvalg presseværk, for nu kommer vi jo til at tjene lidt penge. Men jeg kunne godt tænke mig at få en af de billige faktisk. Og så få vores græs ordnet i en bar. Så vi kan få noget hø, så vi kan få købt nogle køer. Så vi også får en lille smule fortjeneste i mælk. For jeg har faktisk fundet en gammel... Ikke en gammel, men jeg har fundet en tankvogn til mælk, som ikke er ret dyr. Som vi også nok, fordi det er faktisk ret dyrt at have dyr. Ja, det er ret dyrt at have mælk og køer og alt det. Fordi vi skal have noget til vand, og vi skal have noget til mælk, og vi skal have strå, det har vi i små baller, og vi skal have hø, og vi skal have ensilage, og der er rigtig mange ting, vi skal huske, når vi har de her dejlige køer. Tanken er tom, så vi er nødt til at køre om og fylde noget i. Helper A has stopped work unexpected. Tanken er tom. Det er vi nødt til. Det her, jeg er spændt på, om begge dele kan være inde i triggeren hernede. Jeg kunne vel egentlig også godt sælge det hjemme på gården, faktisk. I vores workshop. Ej, der kunne jeg simpelthen ikke dreje. Den kan ikke kringle så meget rundt. Det var da simpelthen også grove, det der. Men man ikke begge dele er så langt inden nu, at jeg kan få det solgt, uden at forårsage yderligere skade på forhandlerens dør. Det var da også noget mærkeligt noget. Den der, den kan vi sælge for 2.100 og et eller andet. Og den der, 2.300. Sådan der. Så fik vi alligevel også 4.400 eller 520, tror jeg. Så er vi oppe på 79.000. Det er godt. Så er det hjem at have fat i en Deutz og en pal... såsæd. Og så er det om på marken. Og her var såmaskinen fyldt op. Den står derovre. Den vil lige se. Det kunne da jo være rart, hvis workeren startede med at køre af sig selv igen, men det gør hun nok ikke. Sådan. Og... Stop. Tak. Ned med den igen, jeg skal ikke hænge helt derop. Nu er jeg spændt på, om der er nok. Så vi lige sætte her, så må vi lige over og have... Sæt den i gang igen.
Den har bare fået hvid hjul på. Det er mega godt lavet. Med det der mod. Der gør... Den er totalt smurt ind i kalk. Og møgbeskidt. Flot rose, du vasker aldrig dine maskiner. Det er overhovedet ikke godt. Jeg vil lige prøve at hyre en hjælper her og se om... Det bare går derudad stadigvæk. Lige indtil han er vendt rundt, vil jeg faktisk gerne se. Så vi er sikre på, at... Selv når det kun er sådan et lille stykke, han lige får lov at køre. Når jeg skulle lige til... Hvis vedkommende havde tænkt sig at køre den anden vej, så måtte jeg nok hellere lige selv tage over lidt. Det er stadigvæk en dame, der kører. Det er super godt, at en dame, der afløser en dame. Det der, det går jo eminent. Så er man nødt til at skynde sig lidt. Og må ikke en fuld tank ved, at jeg tager den her med hjem igen. Der er ingen grund til at have det stående. Hvis der nu er nok, så er der kun en traktor, der skal omhænge. Så der står der ikke også en palle. Den er kun 17% tilbage. Det var faktisk ikke ret meget. Der kan være med i den såmaskine, end jeg umiddelbart har regnet med, at der kan. Og pallen den lader bare lige stå på jorden heroppe. Der står jo gødningspaller nok, vi kan tage. Den kan stå lige nøjagtigt der og sluk. Så skal jeg hen og se, hvor meget installation egentlig har. Det kunne godt være, at vi skulle af med de her transportører. Vi skal bruge lidt installation til vores køer, som vi ikke har endnu. Det får vi nok. 65.000. Det er meget. Vi kan lige læse en bilfuld. Jeg kan ikke huske, hvor meget der kan være i vores lastbil. Og det er jo kun den lille lade. Det skal vi lige have lavet om på. Jeg har faktisk godt fundet en vogn til den her lastbil. Det kunne være, vi skulle... se om vi skal have sådan en. Den kan stå der. Så kan jeg lige have sat det net der på. Der. Design. Ej, det var ikke den. R. Tab. Tab. Sådan. Customize. 15.000. Hvad var på? Nå, det var bare højre og venstre. Ja. Den tager vi. Og grunden til at kunne skifte herinde, det er fordi jeg har sådan en, der hedder Workshop Tapper, eller noget i den stil. Så kan man sætte den til at skifte imellem det, man har ved tryk på tab-knappen. Så skal man ikke ud hver eneste gang. Hvilket er ret irriterende, at man skal det. Og den starter allerede mega godt. Så kan vi slukke lastbilen. Så skal vi over og se, hvor meget vi har. Ja, vi er faktisk snart klar til de der kørende. Fordi jeg kan lige vise, hvad det er, jeg har tænkt mig. Vi kan lige prøve at gå ind og kigge under vognen faktisk. Der må være en vogn her, der passer til vores lastbil. Det gør den der. Der kan være 18.000, det var faktisk ikke ret meget, men så skal man lige have den, så den der er faktisk bedre. Men jeg ved ikke om, det er jo egentlig den vi har. Er det ikke det? Nej, det er det ikke. Skal vi prøve at se, hvad vi kan med den her? Den kan vi kun det der. Det er hjulene, attachers, standard. Nå, der kan ikke komme overbygning på, det troede jeg ellers, at der kunne. Det kan der ikke. Så er der ingen grund til at købe den, så kan vi jo, når vi får tømt vores egen vogn dernede, som er fuld af træ, så kan vi jo se, om vi skal... Der er ikke allerede 15.000 i den her. Det kan være, at det her det skal køres lidt tættere på. Nå, så skal den startes. Det blev den der. Så hopper vi lige ud. Så tager vi lige den der også. Laver samme nummer med. Starter den. Ah, den kan vi lige køre lige. Sådan der. Det ser lidt mere rigtigt ud. Så skal vi nok også lige have vores lastbil bakket en lille smule. Den holder op med baklys på. Det er jo lidt upraktisk. Det kom der. Sådan.
Den kan jo fint stå og fylde, og vi har baller til strøelse der. Det er mega godt. Vi har fået købt en lille kalkspreder. Og hvis vi kommer til at mangle penge, så har jeg faktisk fundet en brugt majtasker i stedet for den der store, flotte nye. Så det er egentlig lidt plan. Planen er egentlig også nu, at nu skal vi lige over og kigge på en mark herover. 63. Hvor langt er den? Den er stadigvæk grøn. Den er kun gødet én gang. Den skulle have været gødet igen. Den skulle have været weeded faktisk. Det blev den ikke. Det er det simpelthen ikke noget at ved. Men der var ikke længe, så kommer der et par køer herind i folden at gå. De har masser af græs, kan jeg se. Og det bliver mega godt. Jeg skal lige have samlet noget hø. Så kan vi købe noget. Det er den her lille lastbil vi har. Den er faktisk egentlig den kan man få mange gode ting til. Der kan man få sådan en der. Der kan både være vand, og der kan være mælk. Og der kan være gødning og alt muligt. Vi skal selvfølgelig kun bruge den til vand og mælk. 8.000 koster den. Det er ikke ret meget. Det kræver så lige at finde et eller andet som jeg kan skifte kasse på lastbilen med. Den her, den er til vand. Den koster 7800. Det er faktisk heller ikke ret meget. Så det er mega billigt at starte op med dyr på den måde. Og så må vi jo se, hvor stort vi kan gøre det. Om vi kan gøre det større. Men den er vist færdig herovre, tror jeg. Det er den. Den tømmer vi ikke i dag. Nu står den i hvert fald der. Og så er der 50.000 liter. Og det gemmer vi til vores kør. Og nu er dagen gået for mig. Klokken den er 18.08. Rosa står her, og den stup skal også have væk. Står herovre og venter på at få mad igen. Så det må vi hellere lige give hende. Det var der. Og så ved vi jo, at Rosa. Ah, der. Sådan, det var godt. Der er lidt æg. Hønsen har det godt. Håber jeg. Det kan vi lige prøve at kigge. De har det ikke så godt. Det skal vi have fodret i næste episode. Det skal jeg huske. Fordi at jeg har fået lidt, ikke skal ud, men jeg har fået det at vide, jeg er ikke altid så god til lige at holde øje med, hvordan det går med dyrene. Men hønsene skal have i næste episode, og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.